Hotel Sømand, det er mere end bare hoteller, fordi vi står på skuldrene af mere end 50 års velfærdsarbejde her i Grønland. Vi er en non-profit organisation, som er stærkt forankret i lokalsamfundet. Vi arrangerer blandt andet aktiviteter for børn og unge, som giver dem et sted at mødes og være sammen i trygge omgivelser. Hej, jeg hedder Henriette. Jeg er sømandsmissionær og diakonimedarbejder her i Sisimiut. Jeg går stolt i fodsporene for alle de mennesker, der har gået der før mig og har gjort sømandshjemmet til en central del af havnen i Sisimiut. Hver gang jeg går til jollefiskerne med kaffemøder, er jeg glade og taknemmelige mennesker, som værdsætter arbejdet. Jeg har her i sommeren oplevet, at nogle af fiskerne, som har været ude hele natten, venter på os på havnen og først går hjem og sover, når de har fået kaffe og brød for os. Vi besøger de indsatte i anstalten. Noget vi har gjort i mange år. Det er møder med varme, samtaler og kaffe på kanden. Det samme er det, når vi hvert år leverer flere tusind morgenmadsserveringer til hjemløse i byen. Det giver mening for os. Med vores turistprodukter, der samarbejder vi med jer, de lokale operatører, både hundeslædekuske, bådoperatører osv., for at vores gæster de både får den mest autentiske oplevelse, og vi støtter de lokale erhvervsdrivende. Det betyder også, at gæsterne hos os er med til at gøre en forskel for søfolk, fiskere og lokale familier her i Grønland. Vi tror på, at ægte gæstfrihed og hjertevarme handler om at give igen. Og derfor er vi selvfølgelig glade for at være en del af det vigtige arbejde for lokalsamfundet her i Grønland.